God lørdag. Klokken er 5:12. Lad os se, hvad der er fly i luften over Danmark for sovskyld. Jeg havde høfeber i går. Jeg havde det faktisk ikke særlig godt i går. Så jeg vil lige tage sådan en dag. Nej, det er noget sludret, siger. Den er 5:11. Jeg skal lige rette det der. Den er 11:55. Nej, 10:55. Klokken lidt i 11, da jeg har hørt. Jeg har hørt det første fly, der ræsede over her. Det lød som Cessna, jeg tror, de der Piper PA-28, de larmer altså helt vildt. Som jeg fik gjort min altan lidt rent i går. Eller meget rent, det var helt sort på gulvet. Der er noget mudder og jord og sådan noget. Så jeg kan sidde derude nu. Også. Der er noget helt. Ligesom kanten på min altan der. Det var hele brunt på gulvet, var sådan der over det hele. Der er der stadig her foran, men jeg er på tyk nu, så jeg kan ikke komme ind her rigtigt. Jeg bruger min mave, så jeg kan ikke komme ind. Der er kun 30 cm eller sådan noget. Så jeg lige lavet en video der. Man går med godt have god økonomi med lav indkomst. Og det kræver, at man sparer penge om hver måned, og så bliver ved med at gøre det måned efter måned i flere år. Det er svært, specielt hvis man er ung og gerne vil ud og nyde livet. Og rejse og købe nye ting og flytte og købe bil og alt muligt. Nu koster sådan et flycertifikat, koster ca. 150.000, sådan et PPL. Det er jo for, det er selvfølgelig, det er mange penge jo, men det er jo så også det 30 gange 5.000. Hvis man har et arbejde, med en løn under 30.000, når man bor sådan lidt billigagtigt, og råd til at spare 5.000 op hver måned, så kan man altså godt, man kan godt spare 4-5.000 op hver måned, så 30 måneder, det er jo så ikke under 3 år. Så hvis man kan spare 4-5.000 kroner op i 3 år, 36 måneder der, alene, så kan man altså godt tage sådan et flysertifikat. Men det er ikke kun det. Det er ikke kun det fly. Du skal også bruge masse timer til at vedligeholde dem. Det koster så ca. 2.000 kroner eller sådan en time. Jeg ved ikke, hvor mange timer man skal flyve. 20 timer om året, eller 10 timer eller sådan. Så det er jo sådan, det er hver måned. Hver måned, man skulle flyve en time. Jeg har ikke særlig meget at flyve en time en gang om måneden. Så. Jeg tror kun, man kan leje sådan nogle fly en time ad gang. Så det, man skal flyve sådan en time eller to hver måned, en time er 14 dag. Det er altså det 4.000 kroner om måneden. Hvis det er sådan et billigt klubfly. Så hvis man skal bruge 4.000 kroner om måneden til at leje sådan fly 2 timer og sådan noget, så er det altså svært, så skal man spare ekstra penge oveni, hvis man skal ud og flyve lidt langt nogle gange. Hvis man skal flyve 3 timer, det er jo så en tur til Jylland, eller et sted 4 timer, det er jo så nærmest 7-8.000 kroner og sådan. Hvis man skal leje sådan fly en hel dag. Altså hvis nu man leger sådan fly en hel dag, så betaler man selvfølgelig ikke 24 gange. Man betaler kun den tid, man flyver, tror jeg. Man kan godt lege sådan fly, men så noget med det minimum 4 timer. Det er Roskilde Flyveklub, har et eller andet ring. Man kan godt lege en fly en hel dag. For eksempel 6 morgen til 9-10 aften. Og så flyve et eller andet sted der til Sydsjælland eller Fyn eller mærkeligt sted. Så de ligger normalt nede ved Roskilde Flyveklub, ligger de der småfly. Så ligger nogle der allerede også. Men der er så også flyskole, så der er sådan lige, der har jeg ikke set før. OY Fun. Det er et eller andet ultralys kunstflyvningsfly.
Det er meget sjovt, Martin. Jeg har nok valgt det fly, det navn selv, det er registrering. Nej, det er sådan et kunstflyvningsfly. Så går så han laver, han har ligget lavet et eller andet der. Nej, det er så nummer 6. Jeg tror, det var Lupe eller sådan noget. Der er også en, der taxer en her. OYFFF. Nej, jeg tror, det er de der tech-navn, jeg kender ikke dem. Jeg tror, det er flyskole. De ligger og racer rundt her. Og der er sådan en Diamond DA40. De ligger og racer rundt der foran. Der er ham der kunstflyveren. Jeg har den åben, altså nu kan jeg høre en helikopter. Jeg hører en helikopter meget tydeligt, den er ikke på. Den er ikke på min flight radar her. Og det er den der vandflyver. Den er på rundflyvning over København, så hvor folk klager over det der. Men det larmer altså også HT. De der, de flyver lav højt, så den flyver altså kun 400 meter over København. Og sådan to larmende motorer, det kan man altså, folk klager også over. Så man som pilot, de synes garanteret det er rigtig dejligt lyd. Og de laver sådan nogle rundflyvning, de letter derfra. Jeg har ikke været derude, så det var åndssvagt, så tager derud. Så jeg også tager derud. Og det ved jeg ikke, hvor de ligger der, men de ligger et eller andet sted her. Og det er i hvert fald her, han letter. Jeg ved ikke, hvor de har deres... hvor de har deres kontor et eller andet sted. Der er mange, jeg har ikke været derinde nogensinde her. Så der er flot derude sådan en dag her, men lad os nu være med at kigge på det, nu glår vi på fly. Ligger måske der. Der er sådan en lufthavn, Subo. Nordic Seaplanes. Jeg ved ikke om det er derfra, de flyver, men det kan godt være. Det her. Det er noget andet, noget Nordic Seap, det hedder det ikke, de hedder Copenhagen, nej, jeg tror ikke, det hedder Copenhagen, det tror ikke, det hedder Nordic Seaplanes. Jo, det hedder det faktisk, de så skifter, de skifter navn. Jamen, det er dem, der flyver til Aarhus, Nordic Seaplanes. Det er sådan en gammel en, den fra 1900, fra Iran eller sådan noget, sådan en gammel en fra 1970'erne. De har to, en eller to, jeg kan ikke huske, de var nede i Iran. Man kan læse det på deres, det er de der vandfly til Aarhus, men de flyver så også rundflyvning. Så folk klager over det der, fordi det larmer altså hotel sådan et. Og jeg kan få sådan en rundflyvning, det ved jeg ikke, til under 1000 kroner eller sådan. Så er der en mulig til Kastrup her. Men den helikopter, der kom før, kunne jeg altså ikke se, kan jeg ikke se her på. Det må være militærs helikopter der. Så han har så ikke hans transponder tændt. Det var sådan en stor helikopter der. Det var sådan en redningshelikopter. De har så ikke deres, jo de må have sådan transplanter mærkeligt dækker tændt, men de har så ikke noget, så man kan ikke track det her. Der har de mange af os militærfly, har jeg ikke på. Så det der vandfly ligger og ræser og larmer over København. Folk bliver sure og klager og så. Så jeg tror, jeg har den der Diamond. Det er sådan et moderne kompositfly. Men jeg vil ikke have en masse, og jeg ved ikke, om jeg har åben et eller andet sted. Så jeg har skrevet de nede her, fordi jeg har 400 åbne sted. Så det var den er sådan en fra os, 97-2200 af dem. Det er sådan et der 4 personers. Jeg tror, det er sådan et komposit. 4 personers single motor light komposit. Det er sådan et kompositmaterialer, som er kulfiber og sådan noget.
Så ikke bare lade dem der, de er så også automatisk ligesom ultralight fly, også de der højdydende ultralight fly, der er lavet kulfiber, de koster altså også 1 million. Så det er et fly, der koster langt mere end sin gammel Piper PA28. Så er der også noget glass cockpit. Jeg ved ikke, hvor også godt se så smart ud. Det kan godt være, at den cruiser med 300 km/t eller sådan. Så du skulle lave en motorsvævefly, du skulle lave putte sådan 18 meter vinge på. Jeg tror godt, de er rimelig strømlige. Du skulle lave sådan en, eller bare sådan lave med 14 meter vinge. Man kan sætte nogle ekstra vinger på, lave sådan en, man kan sætte sådan nogle vinger, der er 3-4 meter længere hver side. Og man kan gøre, så man kan sætte nogle ekstra, så vingerne er... Vingerne er kun 12 meter, så den svæver nok ikke specielt godt. Ej, så skulle lave en med 15 meter vingespænd, og hvor man kan sætte 4 meter vinger ekstra på, eller sådan noget, eller 14 meter. 14 meter vingespænd, og så sådan nogle ekstra vingetipper på 2x2 meter, man kan putte på. Eller 2x3 meter, eller sådan. Så det er sådan lidt fly, jeg har 180 heste. Ej, den cruiser 280 rækker 1300. Så det var meget mindre end den der Cirrus SR 22 cruiser. Meget, det koster selv kanskje også mere. Så min ledning fast her. Cirrus SR 22. Så det er et helt andet fly. Lad nu være, kun luk nu. Så de er oppe i en version G7. Og lige kommet en ny. Så den er super smart. Den er i 7 forskellige versioner. Så det er også sådan et 4 personers komposit. Det er en af verdens mest populære fly. Så det koster ganske også flere penge der. Det koster flere penge end den der Diamond DA40, tror jeg den hedder. Så det var sådan noget, at Roskilde Flyveklub købte sådan en G6. En af de sidste, der kom en G7. Så Roskilde Flyveklub skulle købe sådan en gammel G2-3 stykker. Sådan en der. G2007, sådan en G2 eller G3. Burde de købe sådan en. Så sådan en G2 fra 2004 der. Den er 20 år gammel også. Og glass cockpit, det er sådan en moderne 4 personers rejsefly. Der er sådan noget andet, noget sådan en gammel Piper PA. Så der er måske der er den der SR22 og så er en G2. Og en Turbo G2 og så G3. Der er ikke nogen G4, så er der G5 og 6. Og så den nyeste G7. Så den cruiser næsten 340. Og rækker helt vildt 1900 km der. 1900 km med reserve og 65% power der. Så den flyver altså 1900 km, det er rimelig langt, men det er nok kun med én pilot. En pilot og lidt bagage. Det er nok ikke med 4 mennesker bagage. Så fly gad jeg godt på se en dag. Lige lukke ned, fordi de er skrevet ned, de her. Så det er sådan en Diamond DA. Den ligger helt nede i 400 fod. Så lavt tror jeg ikke, man må flyve. Jeg tror, det er minimum 500. Det passer. Nå, nu stiger den også der. Så, det ved jeg ikke, han ligger og flyver rundt der. Men jeg tror, det er en flyskole, må ikke de bruger. Det er en flyskole, der bruger med mit lager også.
lægger en der, den er der ude i front. Den ligger der og hygger sig. Det ligner sådan en kulfiber kunstflyverfly. Det kan også være en ultralight. Jeg har ikke set, der står ikke navne, men jeg har ikke set den fly. Jeg ved ikke, hvad det er for fly. Men det ligner sådan et indsats kunstflyver. Kommer SAS der fra Bergen. Der er ikke nogen med klokken, jeg er så kun 11 nu. Jeg også spiller også Airline Sim, så skal der er sådan noget time out. Jeg vil lave flight plan, så skal lige bruge 10 minutter ved at fra Delhi til Dubai her. På min rute. Jeg har sådan et virtuelt flyselskab, der hedder Ganges Airways. Men det er svært at få, når der skal være sådan nogle ledige departure arrival slots. Så der er sådan en time out der. Så jeg prøver minut for minut time systemet, som her mangler jeg mangler en grøn arrival i Delhi, ja, det er en retur fra Dubai Delhi, der er grøn der, men rødt i Delhi, som er det vi skal lave lige nu, men jeg skal lige gøre det hver 10 minutter eller så. Se, de lægger bare at flyve over det, så de tænker ikke så meget over motorstop. Se, der er sådan en Sirius SR20 der, en G3 fra Roskilde også, så de ræser altså bare lige over der. Men det er det, jeg tænker på, hvorfor det synes jeg er åndssvagt. Prøv at se, du kan lige så godt tage den sjældent tøjet. Altså, hvis du får motorstop der, du rører direkte ned i vandet. Det kan godt være, altså hvis du flyver alene, så kan du slå dig selv igen. Men det er jo meget, han har hans kone og voksne børn med. Tænker de så lige over, jamen skal han lige fortælle til sin kone, jamen får vi motorstop, så rører vi altså ned i vandet. Og så skal man jo lige være enig med sin passager, om de har lyst til at tage den risiko. Så må se, han kan bare flyve ud og sende hans øje. Eller han kan tage den over Sejrø. Han kan tage den over Sejrø og så til Samsø. Så det vil være meget bedre det der. Hvis man skulle til Jylland der, så tager man, eller herfra. Så tager man selvfølgelig her på spidsen, ikke? Der og til sydenden. Der hvor der er kortest. Eller i hvert fald, der er ingen grund til at flyve over havet her. Fordi hvis du får motorstop her, du, der stiller et glidetal på under 10 gange. Eller 4.000, han glider 10 km, det er lidt over 10 km måske. Før han rammer vandet. Jeg skulle sige, at en glidetal på 12, det vil sige, for hver 100 meter kan glide 1,2 km, så er 12 km, 12, 1.200, så er det 12 gange 1,2 km, der, så er glidet cirka 14. Man kan glide mellem 12 og 14 km, før han rammer vandet. Så derfor så giver det en god idé at følge landjorden her. Men det gør de altså ikke, de flyver bare, det gør ham her også, og ligger også her. Det er sådan en der, hvor der rører også 4.000 fod. Sådan en finsk en. Så de leger sådan en airline pilot, de tager den tværs over. Så det gør ikke nogen mening at flyve sådan, for mig i hvert fald. Så jeg kan lige så godt flyve over her. Du ved ikke, hvor han skal. Jeg ved ikke, hvor han skal hen. Så med den flyver så tværs, så skal til Sverige måske. Så der er en motor for en motorstop, så ryger han. Jeg skal lige være enig med hans passager. Jamen, for en motorstop, så ryger jeg altså i vandet, fordi jeg flyver ud over havet. Fordi jeg ikke gider at følge landjord. Så skal man lige være enig med sin passager om det, og det synes det er en god idé også. Så jeg havde altså ikke gjort det, hvis jeg havde min kæreste med, og mine børn. Også ham der, så han ligger og leger airliner pilot. Det er sådan en Cessna med en 50 år gammel motor der. Kører direkte til Anholm. Han rører direkte ned i vandet der. Sådan en Cessna glider helt lille. Jeg tror, han glider dårligt nok 10.
glidetal på 10. Det vil sige, at jeg kan glide 10 km på den højde her. Så med det går de så bare ikke så meget op i. Så det er sådan en Cirrus G3. Ja, det meste, så kunne de jo gå op en større højde, så kunne de jo gå op i 15.000 fod eller sådan noget. Det meste, de kunne så op. Men der ligger også andre airliner der jo. Så det er jo helt åndssvagt, der ham der. For uden så flyver tværs over Kattegat. Der er så mange andre måder, han kunne flyve op igen. I Jylland, så kunne han flyve over her. Han kunne flyve over Sæby til Læsø. Og så på Læsø til Göteborg omkring der. Syd for Göteborg. Kunne flyve over det. Man kan næsten også bare flyve over her. Man kan også godt flyve op til Skagen og så tage den over her. Flyve op der, så lige stik over her til mod den lufthavn her. Fordi så flyver han kun over vand her. Men det er altså bedre at gøre det korteste, altså her. Tag den over til Læsø. Fordi så kan han glide i land. I det stræk, den kan komme i land, og så kan han så ikke komme i land her. Kan man tage den herfra over her. Altså der er klipper, man kan ikke bare sådan lige lande der, fordi der er så klipper, altså man har en mulighed for at lande. Hvis man får motorstop over land, man har en mulighed, som her, at gå ned på en mark. Man kan selvfølgelig ikke lande, man kan ikke lande midt i en skov. Man må gå ned på en mark, og så må man håbe, at man er heldig der. Og man kan lande sådan et sted som her, kan man lande også på sådan nogle små veje. Så det kan man ikke lige lande der, fordi der er træer på den ene side. Så er der lygtepæle og sådan en, der skulle gerne have 15 meter bred. Der er jo sådan nogle lygtepæle og elmast og sådan en god idé at lande sådan på vej. Det er nok bedre det at bare satse på sådan en mark. Og man kan ikke gå helt lavt ned på det, der kan altså være elmaster. Det er en god idé at komme i lav højt her. 10 meters højt, og så man skal lige være højt nok til sådan nogle, ja, sådan nogle med elledning. Sådan nogle træpæle med elledning. Og så bare ned, og så håbe på, at man overlever. Men det kan man altså ikke gøre over vand. Så det føler for eksempel, når man flyver der, så flyver man selvfølgelig, og holder man øje, ja, der er en skov. Hvis man flyver lav højt, der er en grund til at flyve over sådan en skov. Så flyver man udenom. Så ligger man, ja, man undgår de der skove, det er man ikke altid, man gør det. Man kan sådan kigge lidt. Så her så flyver man imellem her. Så følger man her lidt ude for dyret, fordi så er man mulighed at følge marken. Altså simpelthen hvis man flyver op igennem Jylland. Nu ved jeg ikke, hvis vi flyver op i... nu ved jeg ikke, hvor vi er. Jeg tror, vi er oppe i Norge nu. Nej, så man flyver op igennem Vestjylland og sådan noget, så følger man markerne. Jamen, hvis man flyver her, så flyver man udenom alle de der skov. De mørke områder, man kan sætte på flyet, flyver man udenom plantagerne og skovene, flyver ikke over dem. Fordi der er svære, altså svære lande her. Man flyver de der træplantager og frugtplantager og skove, så flyver udenom dem. Så flyver man og udenom søer også. Men der er masser af marker i Jylland her. Så man flyver med et ultralight fly, der er jo rigtig mange steder, man kan lande her. Så det er jo så meget sådan sikkert sted at flyve. Her der er masser af steder, man kan lande her. Så man skal bare flyve udenom de skove her. Og for eksempel, hvis man flyver ultralight fly her, så må man altså flyve rundt. Så er der ingen grund til at flyve nu, tror jeg ikke det er skov, men det ligner sådan noget.
Jeg mener, det er unødigt risiko, men derfor, altså, hvis du er alene, så kan du flyve, som du har lyst til. Men altså, har du din kone, skal man lige aftale, og har du lyst til at risikere at min gamle motor der? Altså, motoren er jo 50 år gammel, sådan en gammel skrammelfly. Det er sådan en gammel veteranfly, de flyver rundt i, der er 50 år gammel jo. Altså, motoren er 50 år gammel, og sådan kører tusindvis af timer der. Så der er sådan en risiko for, at den kan altså gå i stå. Så der var den Cessna, der var på vej herude, det er væk nu. Der var en Cessna på vej til Anholt. Det flyger væk. Så om det nok ikke styrer det vandet, men det kunne det altså godt. Hvis han har fået motorstop, så rører det altså i vandet. Der lå en Cessna her, Cessna 172 på vej til Anholt. Den er altså væk nu. Så der er en Diamond DA40, der ligger dernede også. Så han er nået land. Nej, det er en anden, ikke? Det er en Twin Otter. DOC6. Så der er også en, der prøver det her, sådan en gammel, der er så 50 år gammel, sådan, ikke? Det er det, jeg mener. Altså, der er ikke nogen grund til at flyve sådan der. Du må se, hvorfor skal han flyve nøjagtigt lige over der. Han kan flyve ned. Bare lige dreje lidt flyve landet, så han kan undgå tre gange korter. Så det er jo helt åndssvagt, fordi han kun glider og rører direkte ned i vandet. Han kan glide under 3-900 meter. Han kan glide langt under 10 km. Han kan ikke engang komme land herfra. Så jeg kan lige godt flyve over her, så tre gange kortere end herfra. Og så går op i den max tilladt højde, og så spørger mig at kalde det der kontrol 2 København, og siger, at han er på vej til over vand. Og man må gå et par tusind fod højere op, og han kan få lov til at gå op til 10.000 fod eller noget sådan. Så tager man højde på her, og så flyver man over der. Altså 10.000 fod, jamen så er man så 3 km op, skulle man sige. Og glidetal på 10, jamen så kan man lige pludselig kan man glide 30. Det vil så sige, jeg ved ikke hvor langt derovre det er, men der kan godt være 40-50 km her. Det vil sige, at man faktisk har mulighed for at komme i land. Så jeg tror, de er vant til, de flyver sådan der, de er vant til at altså, de går ud fra, at deres motor ikke stopper, så. Så der er sådan en Aeropragt A22, en ukrainsk. De laver også en A20. Dem har jeg der, for dem har jeg på min udvalgte. De ligger et eller andet sted hernede, ikke? De ligger dernede et eller andet sted. Aeropragt A20 og sådan. Men den der Quad City, den her Aeropragt A20, den her, den laster en lille smule mindre end der er kun bygget, der er ikke bygget Super 75 af dem her. Den laster faktisk mindre. Den laster mindre den der Quad City Challenger 2. Det kan du se, at den tomvægt er 220. Altså, du kan regne, den laster 229, sige 449 max startvægt minus 220. Men jeg kan godt regne, det er jo det her 229 kilo. Så den laster faktisk pænt nok, du siger, hvis du er, du kan faktisk godt have 100 kilo brændstof på sådan en. Så 229 minus 100 kilo brændstof, så har du 129 kilo, det